drink off, little miss. Sister goes away. Yeah. Din vips, den skal du altså ikke tage. Nej, kom. Den vips, den tager vi ikke. Kom. Nej, vi skal ikke have den vips. Den vips. Kan den vips der, nej. Kom nu, lille vips. Nej, vi skal ikke over til den vips der. Så kan du blive stukket. Du. Nej. Slut. Nu skal vi op, lille mis. Kom. Dygtig. Ja, dygtig. Så. Kom.
Kom. Kom så. Kom. Mis, kom. Kom så. Nej, kom så. Dirty. Dirty skin. Ja, dirty. Så tager vi den af. Sådan der. Ja, yeah. Bum. Så. Hej nu, så. Så skal hun på bakke.